Virksomheden Trane Erhverv blev startet i 2005 af ægteparret Pia og Mikkel Trane. De havde dengang en vision om at skabe et rengøringsfirma, hvor et ord er et ord, og det arbejde, man udfører, er en æressag. Her, mange år senere, har det vist sig, at visionen holdt ganske godt. Der var netop brug for en virksomhed som deres. Måske også derfor, at det er blevet til både iværksætterpriser og flere udnævnelser til gazellevirksomhed i Børsen. Jamen, det er jo fint med priser og anerkendelser og den slags, men når alt kommer til alt, så er det jo kunderne og opgaverne, der gør det spændende og interessant at gå på arbejde og lave det, vi gør. For nogle år tilbage omdannede Pia og Mikkel Trane virksomheden fra at være et anpartsselskab til et aktieselskab, og i den forbindelse hentede man en professionel bestyrelse ind. Det har blandt andet medført, at ejerlederne i dag får en rigtig god sparring og professionel behandling af de forskellige udfordringer, man støder på i en virksomhed præget af vækst. Virksomheden Trane Erhverv, den vil i løbet af et par år fortsætte med at vokse sig større og større. Trane Erhverv gør det rigtig godt ude hos kunderne. Kunderne er glade for Trane Erhverv og den vare, som de leverer, og det er forholdsvis let at få nye kunder. Så virksomheden den vil vokse sig dobbelt så stor, 3 gange så stor her i området, så det er jeg sikker på, at det er den vej, som Trane Erhverv vil gå. Den aalborgensiske virksomhed har nogle klart definerede værdier. En af disse er fokus på gode og stabile medarbejdere, og virksomheden har da også stadig medarbejdere, som har været med helt fra opstarten i 2005. Jeg blev headhunted hertil, så det var sådan lidt spændende. Jeg var rigtig glad for det andet arbejde, jeg havde, men man skal jo ikke lade en chance gå forbi sig. Så jeg har været ansat i godt et år nu, og det er fantastisk. Vi lægger stor vægt på vores medarbejdere, de er tilfredse og trygge ved deres arbejde. Det gør vi blandt andet ved, at når vi har en ny kunde, der skal startes op, så er vi selv med ude. Vi gør rent i alle timerne sammen med den første gang, og det kan være, at vi er med dem ude en hel uge, hvis det er nødvendigt. Det kommer selvfølgelig an på kundens størrelse. Og det mener vi er med til at gøre assistenterne helt tryg ved, hvad er det for en opgave, vi har solgt til den kunde her. Men det betyder også, at kunden oplever, at der faktisk er styr på tingene fra dag 1 af. Fordi at os, der har solgt opgaven, som ved, hvad det er, der skal leveres herude, og med alarmer osv., vi er simpelthen med til det, sådan at kunden oplever simpelthen, at der er ikke de der opstartsproblemer, som der nogle gange kan være ved andre. Trane Erhverv tilbyder erhvervsrengøring, kantinedrift, vinduespolering og grøn service til en lang række store og mellemstore virksomheder i Nordjylland. Måden, hvorpå de sikrer den aftalte kvalitet, er ved løbende at kontrollere rengøringen. På den måde oplever virksomhedens rengøringsansvarlige at skulle bruge betydeligt mindre tid på rengøringsopgaven. Vi har stor succes med at lave kvalitetskontrol hver måned ude ved vores kunder, og det er simpelthen med til, at vi holder assistenterne og selv skarpe på, hvad vi har solgt til kunden. Det gør også, at kunden oplever, at vi er der, og vi følger op på tingene, og det er med til at sikre en høj kvalitet gennem hele kontraktperioden. Vi har valgt Trane Erhverv af flere årsager, men den vigtigste årsag for os, det er, at vi har kontakt med et lille firma. Vi har en god dialog med dem, og de er nemme at få fat i, og så er vi blevet dem anbefalet via et af vores datterselskaber. Virksomheder de vælger at blive kunder hos Trane Erhverv, fordi at det er meget troværdigt, når man møder Pia. Det hun siger, jeg faldt selv for Pia, da jeg mødte hende første gang. Jeg har selv været kunde hos Trane Erhverv, og når man så først har mødt Pia, og efterfølgende så møder det personale, der så kommer og skal levere den vare, som hun har solgt, jamen så levede det helt op til de forventninger, som jeg havde til det. Så det er helt sikkert derfor, at virksomheder de vælger at blive kunder hos Trane Erhverv. Vi håndterer mange kunder dagligt, og vi har plads til flere, men det er vigtigt for os, at vi kun får nye kunder ind i det tempo, hvor vi selv kan følge med. Og det betyder, at vi har tid til at tage hånd om hver enkelt kundeopstart og er med assistenten ude og sikre os, at assistenten præcis ved, hvad det er, der er solgt til kunden. Og det er med til at højne kvaliteten fra dag 1 af, og det er noget, vi prioriterer rigtig højt. Samarbejdet med Trane Erhverv, det fungerer ganske glimrende. Vi har en tæt dialog, vi har computer, vi kan sende mail, vi kan ringe, og vi mødes også meget gerne face to face, hvis der er et eller andet, vi skal have clearet. Hos Trane Erhverv gør man ikke tingene halvt, og det betyder blandt andet, at effektivisering er i højsædet. Der bliver brugt de nyeste og mest effektive IT-løsninger i dagligdagen, hvilket er medvirkende til, at Trane Erhverv kan være konkurrencedygtige i en til tider vanskelig branche. Du kan læse mere på traneerhverv.dk.